Det er jo ikke forkert at være racist, men det er forkert at stille sig midt i en by og tvinge andre væk. Det er på tide, der tvinger dig væk. Nej. Jo, det er det. I stiller jer midt i en by og siger, at vi ikke skal have muslimer. Vi ikke skal have alle mulige andre. Det er meget muligt, der er i forvejen her. Ja, så stiger jeg på. Er det her, den er forskellig? Ingen racister i vores gader! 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 Jeg tror, at en beta er udelukket.